Nu vil jeg vise, hvordan man kontrollerer sit blåmuslinger. Bagefter vil jeg vise, hvordan man damper dem. Først så tager man sin blåmusling og tjekker, om den er lukket, og om der er nogen brud på skallen. Den her, den er så helt og fin, og der er ikke nogen brud, og den er lukket, så det vil sige, at den er god. Hvis den derimod har set ud som dem, de lidt mindre, jeg har her, der kan man se, at der er mange af dem, der er åbne allerede til at starte med, og det skal de ikke være. Og der er sågar nogle af dem med knækkede skaller. Og der vil man så gå dem alle sammen igennem og sortere. Og det er ikke bare at smide dem ud med det samme, hvis skallen er åben. Det er lige at banke og se, om den lukker sig. Eventuelt lige give den et klem, hvor man holder den inde. Holder den sig selv lukket, så er den stadigvæk levende. Hvis ikke, så er den død, og så er det bare at kassere den. Lige om lidt så vil jeg så vise, hvordan man damper dem. Og når man damper dem, så kontrollerer man så en gang til, om de er... Den her gang skal de så ikke være lukket, men åbne. Og der sorterer man så alle de lukkede fra. Nu skal vi have dampet vores blåmuslinger. Man kan dampe dem i hvidvin og eventuelt med lidt finsnittede urter, som selleri, bladselleri, løg og lidt timian. Nu viser jeg bare, hvordan man damper dem i hvidvin. Og der skal godt op for varmen på gryden, og så hvidvin på. På med et låg, og så skal de bare dampe et minuts tid, og så kontrollerer vi, om de alle sammen er åbne. Og så er de sådan set klar. Og så er det bare at få dem hældt over med pasta. Og så er det så nu, man lige tjekker, om de alle sammen er åbne. Eventuelt lige tager dem fra, hvis der er nogen af dem, der ikke har åbnet sig. Og det er vigtigt, at når man damper dem, at det sker under meget høj varme, så de alle sammen åbner sig hurtigt, og de ikke står og koger, fordi så er det tendens til at blive lidt seje.